Hej, velkommen YouTube. I dag vil vi åbne nogle random box, som du kan se her. Lucky Machines hedder det så godt nok, men det er random box. Lucky. Og det er inde på Shabakcraft, som Armin lige har åbnet. Ja, de har fået en ny EP, og den kommer også i beskrivelsen. Men hvis vi kan få nogle af dem til at rykke sig lidt, så begynder vi med at åbne. Og se, vi har masser af guld. Så, nu kan vi åbne. Og så skal man lige og så kan du se, så kommer noget der. Ui, jeg får en bue, en shiny bue. Power 2. Nu er det Jonas' tur. Hvad får Jonas? Power 2. Nice. Okay, så er det min tur igen. Ja, ham timer vi faktisk med. Men vi har brugt tid på at skaffe meget guld, så vi kunne lave en video for jer. Så. Ja, den kan vel komme i beskrivelsen også. Diahjelm. Reversion 2. Det er jo ikke dårligt. Ja, det er en 2. Nej. Sådan en fik jeg gratis af en. Ja, jeg har faktisk 2 af dem, tror jeg. Nå, bluk. Ej, en bue mere, mand. Hvad sker her? Power of Flame. Jonas, jeg fik Power EV og Flame 1 på den. Så det er faktisk ikke dårligt. Jonas, ja. Svær. Det er ikke dårligt. Nå, okay. Jonas, har du måske 20 guld i hvert fald? Så kan vi opnå en mere. Jeps. Ja, for det er vel et stagger 40. Jep, det er bare Steffen, tror jeg. Det er bare... Ja. Jeg går på den anden side. Haha. Okay, hvem starter? Okay, min tur. Det kan du godt sige. Hvad får jeg? Svær! Og jeg fik Fire Aspect 2 og Looting, eller hvad man kalder Looting 2. Looting 2. Det er ikke dårligt. Så det vil sige, det er det der jeg har fået i dag. Svær igen. Fedt, mand. Fedt. Det er det her jeg har fået i dag. Og Jonas, han har fået noget godt også. Ja, det var bare det for i dag. Nu har det som det ud.